Hej og velkommen til, hvad jeg lover bliver den aller sidste tutorial i forbindelse med Songs from Cinema Café med Her Personal Pain, indspillet i 1991. Jeg har allerede lavet et par tutorials om nogle af trommestemmerne på opfordring, og jeg har fået en opfordring for noget tid siden igen om at gøre det samme med et nummer, der hedder You Turn Me On, som vist nok lå på B-siden, for det man i sin tid kaldte den plade. Nummeret er specielt, og grunden til, at man har opfordret mig til den her tutorial, tror jeg, det er fordi, at groovet er lidt underligt. Det går i en form for fem underdelt beat, så man kan på en måde argumentere for, at det er en 20/16 dele, med sådan en form for 4/4 file. 4/4 file, som er subdivideret i 5, hvor det jo ellers normalt er subdivideret i 2, 3 eller 4 eller noget i den stil. Så valgte vi for at gøre nummeret en lille smule roligt. For at give det sådan en undertone af noget uro. Og lave det i 5. Og det betyder egentlig bare, at der mellem hver fjerdedel er en subdividering på 5. Således at et beatet kommer til at sige 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 igen med accent på hver en. Det bliver sådan meget meget groft skåret ud sådan her. Hvor det jo ellers normalt er 2, 3 eller 4. 2. 3. 4. 4. Så vil vi lige skrue den op en ekstra tand, så det bliver til 5. Og det giver nogle udfordringer, fordi det er man ikke vant til at spille, og det er man heller ikke vant til at lytte til, og det ene og det andet. Det der er med det primært for et trommeperspektiv, det var, at det er asymmetrisk, så det giver sådan lidt underligt lead i forhold til, hvis man er højrehåndet, f.eks. som jeg er, at man normalt plejer at lead med højre i de mere symmetriske underdelinger. Her er det sådan lidt ligesom triol, og lidt ligesom den klassiske. Skulle du spørge fra nogen? Så var det egentlig, hvis man bruger hånd til hånd stikking, så var det egentlig bare et spørgsmål om at vende sig til de fem med accent på hver en. Så det vil sige sådan her. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Det er en god måde at vende sig til beatet på, og lytte til det, og få det ind i det motoriske system. Så bliver det jo sådan, at man lynhurtigt kan begynde at lave sådan et beat, sådan en backbeat fornemmelse, så det bliver sådan her, for eksempel. Så har vendt sig til det, så kan man jo begynde at lade venstre hånd blive hernede på lille trummen, og så gør de mellemslagene til en form for ghost notes. Så bliver det noget af den her stil. Så er det begynder at udfordre en lidt, fordi når man skal til at begynde at lave fills og sådan noget,
Så skal man lige vende sig til nogle andre stakings og sådan noget. Det er meget godt at holde den til højre venstre i starten, så man lige lærer selve feelet at kende. Men ellers så udvikler stakingen altså også, når du skal begynde at lave feels. En ting er at kunne det hjemme i øveren, en anden ting er at kunne det på Roskilde Festival foran x antal tusind mennesker. Så skal man gerne komme rent ind og ud af feelet igen. Og det kræver lige, at man vender sig til den der mærkelige fem underdeling. Så det kunne for eksempel en god staking til feels kunne være. Det var et eksempel på det. Det som vores beat så efterhånden udviklede sig til at være, det var, at feelet blev med en staking, grundstaking i beatet, som blev sådan ala det her. Sådan at de små mellemslag på lille tromme bliver til en form for ghost notes. Og så selvfølgelig også et backbeat. Så jeg startede egentlig bare en trommemaskine i 5, og klassisk gammel Roland trommemaskine, og lå den spille i 5, og så sad jeg altså bare fuldt med på det. Det der er med det, det er, at når man lige pludselig har et underdelings subdivideringsgitter, der hedder 5, så falder alle mellemslagene på store tromme og lille tromme og sådan noget, og en lille smule forskudt i forhold til, hvis det havde været 4. Den klassisk gamle Kim Larsen rytme som den her. Følger stortrummen jo slavisk hi-hatten, men havde hi-hatten gået i 5, så skulle stortrummen flyttes i forhold til det. Og det skulle vi lige vende os til, Allan og mig, bassist, Allan og mig, så vi havde nogle øver, hvor vi simpelthen bare sad og spillede i 5. Så det blev sådan noget i den her stil. Det er lidt tid, siden jeg har gjort det. Men det er simpelthen hemmeligheden bag det nummer. Og det er jo sådan, at man simpelthen bliver nødt til at vende sig til sticking. Vende sig til det ene og det andet, og det tredje og det fjerde. Så jeg, som sagt, så sad jeg bare og gik amok til en trommemaskine med det. Og det kan godt anbefales, for det er sgu meget sjovt. Det var det i hvert fald dengang. Jeg havde også med tid til den slags. Så det er bare derudad.